Folkens, det har været en super første dag på YouTube. En af bagter, men ja, det gør slet ingenting overhovedet. Men det har været pissegodt. Jeg har udgivet 3 videoer og nogen fra Zoo for nogle måneder siden. Og så en, der hedder Jeg ligner Mikkel, fordi jeg havde det her stridthår her, ligesom ham. Den var for 2 dage siden. Den kan I faktisk gå ned og se i min channel. Og så har jeg lavet 3 speedrun Roblox episoder. Dem må I gerne tjekke ud. Og ja, det har været en rigtig super første dag på YouTube. Jeg kan simpelthen ikke. Nu sidder jeg her på Roblox og skal til at jeg skal ikke til at lukke det hele ned. Jeg skal til at spille et spil uden følelsen, ikke? Det er ikke så godt. Så at spille et spil uden det er ikke så godt. Følelsen brænder herinde. Nå, men ellers har det været en pissegodt første dag. Og hvorfor for guds skyld vente med at subscribe. Du kan subscribe, give den her video et like. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og ja, og du kan også subscribe til nogle over i mit der er Robin Kage, a.k.a. Robin Samse, og så er der Lasse med hatten, hvis du ikke kender ham endnu, Miss Yourself, PewDiePie, alle mulige. Dem kan du gå hen og subscribe til lige der. Og så kan du subscribe til en af mine venner. Han hedder Britt Jensen. Ja, vi har nogle crappy navne lige nu, men vi skal nok få dem lavet om. Selvom jeg hedder Carsten Jensen, og jeg hedder Benjamin, og min ven hedder Sebastian. Men det skal I ikke gøre nej, for vi får snart nye navne. Men til da, vi ses folkens, og so long!